God aften her. Har de bestilt bord? Ja. Direktør Carsten van Højfeldt. Carsten van Højfeldt. Ja, de skal sidde lige der. Vi bad udtrykkeligt om at komme til at sidde tæt ved musik. Nej, nej. Jeg tror lige, jeg har et enkelt bord tæt på musikken derovre. Jamen, det sagde jeg også sidste gang. Der gav jeg den 100 kroner, der kom I til at sidde midt i lokalet. Jeg er ked af det, herr van Højfeldt, men jeg kan jo ikke trylle. Hokus pokus, hvad ser jeg her? Jeg har fundet den helt rigtige plads til dem.